Milhouse. Everything's coming up, Milhouse. Hvad for lige dag? Ah, de damer. Hvad siger til, at vi timer og finder et hyggeligt sted at kæme på sammen? Nej, okay. Det var bare for klamt. Lad os komme i gang med noget survival games i stedet for. Okay, jeg er væk. Han tog et svær, så jeg er væk. I bemærkelse, det er jeg væk. Jeg er ninja. Au, hallo. Kom nu, bevæg dig. Wow, det var faktisk falsk alarm. Det var ikke engang ham, der slog mig. Hold da op. Sikkert svin. Så fik jeg en dejlig sweater på. Man skal jo passe på, at det ikke, man ikke fryser jo. Hvordan fuck kommer jeg nu derop? Der. Det var ikke så svært. Ej. Nu tager jeg dig med klæde. Går jeg herover og tager denne, og tager denne også med glæde. Jeg tager det alt sammen med glæde. Man kommer længst med ærlighed og glæde. Glæde er godt. Så. Nej, det var lige at gå galt. Fik mig en bedre hat. Hornet. Ups. Hvis nogen rammer nu, så bliver jeg slet gal. Farvel, fjerde. Flyv som vinden. Du er fri. Så er det lige et stort spørgsmål. Hvordan kommer man derop? Nå. Man skal ikke kruble over livets store spørgsmål alt for længe. Ah, det er måske den her vej. Jo. Jeg har aldrig set en kiste derop før. Kom så. Ej, en pige derhenne. Så. Ej, den havde engang noget at byde på. Spil af tid. Nå, YOLO. Au. Goddag. Det var faktisk ikke så god alligevel, men det var okay. Og en til herovre. I dag til anledning, hvor vi sidder i vandet og svømmer. Sidder i vandet og svømmer lige frem, ja. Når vi svømmer, så skal vi have en fisk. Åh, dejligt. Bedre at have det igen. Så mangler jeg bare at finde en diamanthat, men det kan man ikke finde, altså. Så den her, jeg har på nu, den er kommet for at blive. Ej, mere weed og pinde. Kom nu op med sig. Jeg har ikke nogen sæl. Tror jeg i hvert fald ikke. Der kunne være noget, mine forældre ikke har fortalt mig. Ej, det var lige det, jeg manglede. Hallo. Ej, jeg kan godt lide din trøje. Den ser så dejlig varm ud. Ej, den er dejlig varm. Jeg skal nok passe godt på den. Goddag. Hey, it's Mario. Hvad er det? Ej, hvor fuck. Der er ingen pile. Forsvind, Mario. Jeg skulle lige skifte tøj, ikke? Giv mig lige lov til det. Så har jeg dig, Mario. Så, nu bliver du bange, hva'? Du skal ikke tro, du kan komme derop, for det kan du ikke. Det har jeg prøvet før. Nå, du er klog nok alligevel. Mario. Hvor fanden er hans ting? Han er seriøst ingenting. Han er kun lidt svær. Hold op.
Mario, du skuffer mig. Nå, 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 da, da, da. Stadig ingen bedre bukser. Nej, okay. Boing, boing, boing. Er du en fin lille kylling? Er du en fin lille kylling? Ja, du er så fin lille kylling. Er du et fin lille får? Er du et fin lille får? Nå, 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 du er så fin lille får. Så fin, så fin. Er du en fin lille ko? Hallo, jeg snakker til dig. Er du... Wow, fuck. Okay, ikke smart at snakke med dyr. I et survival game. Er du en fin lille hest? Er du en så fin lille hest? Fuck, det er mig et chok. Står og snakker fredeligt til en ko. Hvem angrebet? Hvad er det for noget? Au, hallo? Au. Hahaha, ramte dig. Fik en fisk. Ej, det var tæt på. Nå, lad os prøve på det. Ja. Jo, victory is mine. Jamen, det går da udmærket. Nå, han har nogle pæne ting nu. Han havde et par bedre bukser i hvert fald. Jeg kan godt lide bukser. Bukser er altid en god ting. Åh, der var sgu et par bedre bukser. Giv mig de bedre bukser. Så. Kage kunne jeg også godt bruge. Ja tak. Så tror jeg godt vi kan sige hvil i fred til hans rester. Hans sørgelige rester. Ej, fucking team, mand. Seriøst. Gider godt nok ikke team i dag. Jeg har faktisk oplevet det flere gange i dag. Men det kan jeg jo ikke lige stille om, altså. De er ikke meget bedre. Team er aldrig godt. Jeg kan godt lige være heroppe på min kran. Min kran, den slår mig jo ikke ihjel. I modsætning til det team der, som sikkert kommer og slår mig ihjel. Og om ikke så lang tid. Sur opstød. Hvornår bliver min dejlige kiste opfyldt igen? Kan der smide dårlige ting ind imens? Ting her, jeg skal bruge. Okay, der er lidt mange svære her, må jeg sige. Blok det ud, den er. Hvad kan jeg mere? Der. Ja. Der får vi brug. Ej, vi skulle allerede i team Final Deathmatch nu. Nå, skal man, så skal man. Ja. Der. Skulle vi være klar. Så er vi klar. Til Rumble. Vi hyler mod månen. I denne anledning af finale igen. Så. Ej, fucking diamantsvær, altså. Hallo? Jamen, hvorfor må jeg ikke komme forbi, altså? Hold da op. Jeg tror næsten også, de teamede de her to. Ja. Lad mig se de to teame. Yes! Ja, det var dem to, der teamede. Hold da op. Nu er I bare i modene, må jeg sige. Min kage! Jeg fik aldrig chancen for at spise min kage!